44-årige Henning Bertelsen fra Horsens kører 60.000 km om året i sit job som slagterikonsulent. Som om det ikke var nok, rejser han en stor del af sin fritid rundt i landet for at passe sit bijob som fodbolddommer. En god fodbolddommer, det er en dommer, man ikke lægger mærke til på banen. En, som når kampen er forbi, er, hvor man har sagt, hvem var dommeren i dag? Det er en god dommer for mig. Er du sådan en dommer? Det mener jeg selv. Tak, gutter. Tak, går betjenten. Er du med? Det er orden, ja, det er orden. Ja. Hold nu på kanten her, det ser helvede til, hvis du falder. Trods en lang dommerkarriere har Henning Bertelsen aldrig vist en spiller ud. Jeg kan godt lide selv og, hvad skal jeg sige, give dem skib alle steder for. Og det her, jeg føler, har været nok. Derfor ikke sige, det er det rigtige måde at dømme på. Men jeg har jo højden og drøjden. Jeg vejer i dag 95 kilo, 1,87 høj. Jeg har jo højden og drøjden som hjælper dommer. Hjælper det? Det tror jeg, det gør som dommer. Det tror jeg, det gør. Helt sikkert. En død! En død! Kom bare. Piges! Frispark den vej der. Han holder mig ned, ven. Kom. Piges! 10 stik. Vent lidt en gang. Er vi enige? Er vi enige? Godt. Kom, kom, kom. Hold. Det er ordentligt. Kom bare rolig nu! Kom bare. Ja, jeg rammer hende lige på armen, ja. Jeg skal ikke gøre for hende. Nej, Jørgen, kom. Du kan da fordel! Ja, man kan sgu godt få en advarsel, han holder mig 30 meter, det kan ikke være tilladt. Kan du tillade at give advarsel bagefter for sådan noget svineri? Jamen, det er da irriterende, når han holder mig 30 meter. Ja, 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 kom her en gang, Kim. Kom her en gang. Er vi helt enige nu? Ikke mere? Ja, ja, ja. Er vi enige? Ja, ja, kom. Kom, jeg vil godt have, at de går og snakker derinde og sådan noget. Det går ikke så meget. Jeg lukker mange gange ørerne for det. De må godt komme med et udbrud. Men altså, hvis det bliver personligt, så får de advaret. Og de kan altså også godt være så personlige i dag, at de skal smides ud. Jeg har ikke observeret det endnu. Det er meget sjældent, at jeg giver en advaret for at bruge mund. Hvad giver du det så for? Jeg giver det for de kaldes de grove benspænd. Nede i hasen blandt andet. De er ømme i dag, og det gør meget, meget ondt. Og der får de altså kortet i dag. Her var det IKAST's Ove Hansen, der fik en advarsel. Jeg synes, han er en fin dommer. Han går ikke så meget op i, hvad spillerne siger. Fordi der er tit mange udbrud i en kamp. Men Henning, han forstår, hvad der skal ind på banen, og han står ned på de ting, som dommer skal stå ned på. Og det er sådan noget som? Det er sådan noget som hårdt spil. Det skal standses, og det synes jeg virkelig godt af ham. Selvom Henning Bertelsen har succes som dommer, får han ikke mulighed for at dømme internationale kampe. Det skyldes sprogproblemer. Kom bare! Jeg kan dansk, og det kniver nok en gang imellem. Jeg kan jysk, kan vi sige. Men det andet, det er ikke for godt. Jeg har ikke læst via på det. Og det er nok en hemsko for mig. For ellers havde jeg nok haft en chance for nogle år siden. For jeg har altid lagt i toppen i første division. Man skal altså være... Det er ikke nok at være en god fodbolddommer. Nej, man skal kunne et sprog, og det skal man kunne perfekt. Og det har jeg altså ikke kunnet leve op til. Frispark den vej, kom. Nej. Det gør han da. Nej, kom altså min fod, han rammer du. Kom her. Nej, kom. Han har ikke lært det. Jeg har aldrig været bange. Ja, det vil sige, en gang har jeg været bange, og det stammer fra en kamp, jeg havde over i Næstved. Og da kampen var forbi, der kom der to kontrollører ind til mig efter kampen. Så siger jeg til de kontrollører, hvad skal I? Vi får altid dommer nu herovre. Så sagde jeg, mig behøver ikke følge ud herovre. Jamen, så siger ham den ene, han var 1,62. Han siger, har du aldrig været bange, så kigger han sådan op på mig. Nej, sagde jeg så, det har jeg sgu ikke. Jo, sagde jeg så en gang. Hvornår, sagde han så. Jo, da jeg fik hårdt armen, jeg troede, det fortsatte over hele kroppen. Det er næste gang, jeg prøver at være bange. Ja, og Henning Bertelsen og de andre første divisionsdommere får hver 600 kroner for den
blandet og broget fornøjelse, som det ofte kan være at være dommer i første division. Men det er næppe for pengenes skyld, at de gør det. Det så jo altid ud som, at Henning Bertelsen hyggede sig ganske godt i selskabet med spillerne.